Hej alle børn, og velkommen til den her jule-Minecraft Let's Play. Her i juleferien, der kommer en ny video hver dag, hvor mig og Geo, vi spiller Minecraft i Diversity 3. Så husk at subscribe, hvis I gerne vil se med i næste episode, der allerede kommer i morgen. Det er jo trods alt jul! Hej og velkommen til Minecraft Diversity 3! Yeah! 6. episode i vores Diversity 3-serie hen over juleferien. Så vi skal spille Escape Rooms i dag, Vilf. Jeg tror, det bliver decideret værre end Hitler at gøre det her. Escape Rooms. Go! Jeg kom til ikke at... Jeg stillede mig ikke i vognen, jo. Jeg tog bare pisten. Hey, Vilf, kom der en god vinkel på dit job. Er du klar? Ja. Hi, my name is Jesus, and this is Jackass. No. Welcome to my escape range. I'm Cold Fusion, the creator of this cozy prison cell. To claim the Cyan Wool, you must find a way to escape this cell. Good luck. Jeg har set i min spæde Minecraft dag, har jeg set nogle af de her former for escape rooms. I'm Miley Cyrus. Vildt for fuck, hvorfor skulle du forlade det her? Vi kan sgu da bare jade med hende. Behold my grave. Oh shit. Escape is impossible. Probably. Fuck, det er så svært ud, det her, Vilf. Det er nogle totalt no-lifers, der har lavet det her, jo. Hvad er det der? Wow, altså sådan low-key imponeret over det her, Vilf. Det kæft, de har godt nok ikke haft noget liv. Man finder næsten en lille tårer, hva'? Det er et epic gamer moment, der. Nej, er det trapperne fra Harry Potter, der, Vilf? Det er svært at gøre sammen det her. Jeg tror først, den skal være nede. Og så op. Du kan ikke komme deroppe. Hvad? Nå! Du skal op. Go. You go. Det var Harry Potter's rammer. Hvad nu? Er der et eller andet, vi har overset? Vi skal nok herinde. Nå! Her! Jeg har den. Nå. Du gav adgang. Ja. Nå, det er smart, der ikke er pisten, så vi kan ikke høre, når der sker noget. Hvad skal vi ud igen, nok? Skal vi op og ramme den der? Nå ja, det skal den nok. Ja, for at slå den. Nå, hey, vi er færd! Easy. Fuck! Perfekt. Jeg fik chok. Jeg så hørte, der var creepers og sådan noget, men jeg nåede lige at tænke, at vandet eksploderer, så eksploderer det bare. A glorious living room. Evidently. You know how to jump. Well, let's see how well you fare without that little gimmick. Hvad er en gimmick? Okay, buer og pile, Vilf. Har du fået pile? Prøv at tage på den. Hvad? Prøv at tage på den. Okay, jeg tror ikke. Jeg tror, den her bue har evig... Den har infinity. Hvad? No jumping allowed. Nå, vi kan ikke hoppe. Nej. Og vi rammer den her op med buen. Tror jeg. Hvor ser du nogle knapper? Nej, det er levers, dem kan man ikke rykke på. Du ramte noget. Sikker på, du kan ramme lever. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg ramte. Vent. Jeg tror du ikke bare, vi skal... Det er dem der, du skal ramme. Nå! Vi skal huske en kombination. Okay, den der først. Ja. Hvor skal du så stå for den? Her, tror jeg. Ikke den. Der. Hvor skulle jeg hen her? Herovre. Nej. Kom her og stå på en dem der. Nu vil vi godt komme op, tror jeg. Nej, vi kan ikke hoppe. Tilbage. Ja. Her! Nej. Det er ikke helt nok. Gå tilbage i sikkerhed, og så prøver vi lige at finde ud af, om vi kan få en videre trappe derop. Hvilket er den her? Okay, du skal lige ramme en eller noget, for at kunne komme over på min platform derovre. Du skal derovre.
Ja. Og så rammer jeg et eller andet nyt. Og vi kan stå på midten, ja. Men så kan vi godt ramme med buen. Nej, den bugger den der. Vi kan ikke ramme noget med buen, så. Okay, jeg bugger lige ud. Jeg skal lige flere igen. Okay, men hvis jeg kan komme over på et tidspunkt, så stopper jeg det lige. Jeg kan ikke ramme nogen herfra. Nej, jeg vil, vent, ikke skyde mere. Okay. Jeg vil heller ikke tænke mig. Ja. Hvad skete der der? Jeg skød den her. Ej, jeg skød den her. Hvad gør den her løber? Den, det er bare et checkpoint, tror jeg. Bare lige, så vi ved det. Vi kan huske, vi ikke kan jump. Og der. Vi kan stadig ikke jump. Vi må tage igen. Nå, her. Så stiller jeg mig her. Ramp den igen. Ja. Og vent, så skal vi stå herovre. Ja. Easy clap. Easy. Skal du skyde den igen? Og næste. Og næste. Og sådan der. Easy. Og man kan hoppe. Nej. Men kunne du hoppe lige før? Jeg hoppede en gang. Du var lige, du hoppede, ja. Nu er der en ladder. Nu det er det et checkpoint der så. Enhance. Okay. Men hvad sker der, hvis du trykker igen? Den blokker bare. Oh. Jeg fandt noget, men altså, der er nu checkpoint, så det er jo ikke længere nok, kan man sige. Jeg har aldrig været den bedste buskytte. Nå, men kan vi ikke bare gå der nu? Tjekke lidt biber her. Ja, det var smart. Det troede vi bare, at vi skulle gøre alt muligt. Åh, det er ikke det samme igen nu. Åh, oh, fuck. Hvor er det sjovt, man ikke kan hoppe, hva'? Ja. Men vi skal jo op. Så sådan her måske. Så prøv at skifte den. Nå, men jeg tror man kan stå i sikkerhed, fordi der... Men gør de det samme hver gang, eller skal man bare... Du skal skifte imellem. Hvordan kom vi derovre før? Nå, på den måde. Så skifter jeg. Ej, nu bugger det. Space. Det er nok den her, vi skal ind, tror du ikke? Nej, jeg tror, vi skal ind på den her igen. Vi skal vel derop, Vilf. Vi skal derop på kig. Vilf, vi skal herop. Derop. Så vi kan. Ja, men tror du så ikke, vi skal starte på den? Jo, vi skal starte med at komme op herover. På den ikke, her. Der er ikke noget, der kan give os noget derovre. Ikke? Ej, men jeg tror, vi skal ændre den her. Ja. Og så kom herned og stå. Er man sikker her? Nej, det er det. Så skal vi have en ny trappe. Der ligesom går derop til. Åh, oh, fuck. Det er lidt spicy der, ikke? Der er lidt svært der. Jeg tror måske, jeg har den. Jeg tror ikke, du har. Ja. Måske kan vi connecte til den venstre nu. Ja, det kunne godt være. Jeg tror, jeg skal stå her, og så skal du bare skyde en gang mere nu, Ulf. På min. Du skyder på min en gang. Skal jeg gøre det? Ja, jeg prøver. Ja, og så er jeg derovre. Bam. Du skal bare gå derover, så kan vi fortælle dig, hvad du skal. Ja, du skal ligesom lave den der. Så står du der, så går du frem til den der. Og så står du bare på den, ikke noget shift. Eller, jeg var faktisk tvivl om, hvad jeg gjorde. Måske, ja, vi prøver det der. Ja, og så går du over. Easy. Og så skal vi bare skyde den der ind, så den passer med at komme over på den anden. Ja. Og så skal vi ændre den venstre. Fordi der er en, der har en vej derovre. Sådan der. Det var nok det nemmeste i verden, den her. Altså, det var sygt nemt, den her. Det tog sådan legit 1 minut. Why, thank you. You like a good handshake. Vi går op igen nu, Vilf. Der er en stor fed button her. Tror du ikke... Don't blow it. Hvad er det, jeg ikke skal blow? Hvad er det her? Det er en... jeg fik en nok. Nå! Jeg tror, jeg ved, hvad vi skal her. Jeg tror måske, jeg lige har set lidt af det der, faktisk. Ja, det tror jeg faktisk, jeg har. Da vi var i Research Diversity. Ding ding.
Okay, der skal også en creeper herovre. Nej, nej, herovre faktisk jo. Skub den den her vej. Nå, den er... Flyt dig vildt. Der skal ikke flere derovre. Nej, nej, men det er fordi, det er ved at springe jo. Og hvis den springer, så kan de andre blive skubbet væk. Easy challenge. The Stormy Library. Hey, look at all of these great books. Maybe you should read for a while or forever. Otherwise, I'll have to send you into an, into the awful water dungeon of despair. Your choice. Go with the flow. Alright. Jeg forstår ikke helt. Går vi sådan... Ja. Nå, vent det easy. Det er bare stupid. Hva? Så bare herovre. Nå. Nå skal vi bare herop. Og så skal jeg da fylde den hele tiden, så vi kan komme herop. Nå, har du også spændt? Nå, det var også spændt. Ah, okay. Ice, ice, baby, ice, ice. Broken burger? Nå, det var bare gravel burger, ikke? Nå, broken burger. Når jeg står her, bliver det til en broken bucket. Den kan ikke samle vand op. Måske kan den samle sne op. Jeg ved det ikke. Et eller andet. Når jeg står her, så er det en anden bucket, jeg har. Nå, vent, skive. Hvad så? Vent her. Åh, gud. Hahaha, vi er dumme. Jo, vi kan nok godt nok. Ja, kan du ikke prøve at gå ind med sind, nej, ja, okay. Altså sådan længere ind eventuelt, eller sådan ude ved kanten nok. Vi skubber hinanden ned på den her lidt. Ja, jeg ved godt. Jeg skal bare lige, kan du bare stikke under vand? Og så giver vi noget mere vand. Så lige nu der er en modflow. Altså vildt, skal vi komme helt derned? Vildt. Hvad? Jeg tror, jeg har den. Jeg tror, jeg skal have den. Okay, giv mig noget vand. Eller jeg tager noget vand her, ikke? Og så kan vi komme herned. Fordi der er også gravel under. Ja, det er der, vildt. Oh my god. Nu kan jeg komme herop i hvert fald. Hej. Hvad så op? Nå. Find det rigtige sted. Der. Op. Ja, det kan du også. Checkpoint. Down the wire. Okay, boss. Vi har fået shears. Wire snippers. Hvad siger du, bror? Jamen altså, jeg er videre den næste challenge, bror. Hvor er der wires clippers? Ah! Vi skal decimere en bombevilf. Og jeg tror, vi skal bruge det der hernede. Vi skal jo gerne have decimeret den grønne, ikke? Og den grønne, den går herover. Ja, det var svaret. Okay, de hvide her, dem kan vi smadre med vores shears. Og så skal man bare følge dem her. Følge den, og den går til den grønne, så det er den, der løser det. Og hvis man smadrer den, så åbner den op til den næste. Så har man decimeret på dem. Okay, så den grønne den går, men den grønne går ind i, når der, og så op. Og så derhen, tror jeg, og så op her. Hey, der er det. I see the little game you're playing. Thank you for your purchase. Your new device packs the explosive power of 1000 creepers. Shade Steve's Discount Explosives Company. Sources, it's gunpowder from naturally spawned 3-inch creepers.
Should you activate your new device by accident, simply cut the wire described by the following three cryptic criteria to stop the countdown. The correct wire crosses over or under exactly three other wires. Så den går over eller under præcis tre andre. The correct wire ends three places from where it starts. The correct wire is not on the ceiling. Okay, så den er ikke på loftet. Geo, det er så skræmmende. Geo, der er en time, sikkert. Jeg er gået hen, Geo. Jeg tror ikke, den er på loftet. Geo, jeg tror ikke, du skal gå hen. Hvorfor? Nej, nej, er den gået i gang? Ja. Hvad skal du hen? It's a ticking time bomb. The green wire is hvad? Ja, jeg har den løb. Er det, hvad for en er det, der som er? Nå, det skal være en af dem så. Det skal være den grønne her, ikke? Og den skal så gå... Krydser den andre. 1, 2... Lyseblå. Vi tager lyseblå, Geo. Der er kun 7 sekunder tilbage. Er det close? Close, har du taget den blå i loftet? Det er slut, du skal have 2 ved siden af. Nej, 3 ved siden af, ikke? Hvad? Var det ikke 2 ved siden af? Jo, men den skal du kun 2 ved siden af. Den blå? Mm. 1, 2, 3. Det er ikke ved siden af. Den sluttede, det ville ikke slutte 1 ved siden af sig selv, hvis det var den samme, den sluttede i. Er det ikke blocks? Det er ikke 5 sekunder. Er det ikke blocks? Prøv den røde deroppe sammen, jo. Den røde? Okay, jeg tror... Vent! Tak! Den går over 3, eller under 3, præcis 3, ikke? The correct wire ends 3 places. Places, er det? Nå, jeg tror det var blocks. Det er blocks. Ikke blocks. Nå, tre så blocks, det er jo... 3 okay. Blocks, det er, der ender den ikke. Hvis vi ser her, ikke? The correct wire is not. Det er negativ, ikke? Og så not, positiv. Negativ, positiv, negativ, positiv, negativ, positiv. Mm. Så den er i loftet. Den er i loftet. Okay. Og så skal vi bare finde en, der slutter 3 ved siden af. Det gør. Det gør den grønne nok. Det gør den orange derop. Den grønne eller orange? Krydser den. Den orange krydser kun én. Nej, det går under både to grønne og to gule. Nå, ja, det er den orange så. Take it, Geo. Hvis det ikke er den, så ved jeg ikke. Ja, så skal vi bare droppe det. Hey! Og har du et skjold? Ja, vi skal gå igennem den her. Hvor? Hvordan kom du under den her? Nå. Hvad er det blamme der? Jeg tror, du skal spurte ud. Ellers er der en eller anden bug. Det er ligesom at komme igennem sådan en kødhakker i tegnefilmen. Ah, de er over os. Jeg spørger stadig. Hvad spørger du ikke for lige de huller her, der er indlaget? Umiddelbart skal vi ikke hernede. Der er altså rimelig lukket ud, så vi skal nok bare den anden vej rundt. Hvad siger du, Geo? Oh! You are going. You are going. You die. You going die. You are going. Det er lidt hardcore. Åh, jeg faldt ned. Der er lava ude siden. Det må du ikke lige løbe ud i.
Det er først sådan svært, når man kommer tæt på, jo. Nej. Det er easy. Men hvordan kommer du igennem der? Jeg løber bare i toppen. Hvad er det, whip? Men jeg stadig kunne lade. Der er stadig kunne lade andet. Ah! Rød, grøn, blå. Rød, grøn, blå. Rød, grøn, blå. Oh, fuck. Rød, grøn. Rød. Ja, easy. Ja. Hvad? The floor is, the wall is made of lava. Nå, du skal kravle op, hurtigere lavaen kan komme efter dig. Ja, men jeg forstår ikke, hvordan man kommer op i første omgang. Ned, står der. Der er nogle pistes der. Nej. Hov. Ham, der er lige nakken giver. Oh my god, det griner han. Men hvad skal man? Gravity er mega høj i det. Nå, så man skal bare hoppe? Ja. Er det en knap, det der? Der er stadig ild i mig. Og er der nogen, der skal bure efter os? Nå, det er der, der skal bure. Det der kunne godt ligne som The Final Room, gør det ikke? Map backups. Map archives. Ja, vi kommer ind til... Make a better to do board. Make map with infinite playtime. Watch funny cat videos. Infinite playtime, infinite company, never alone again. Okay, så vi der er en crazy man, der har lavet alt det her. Der er meget lonely. Ja, yeah, det er nok creator. Der er atletisk, hvis han kan kravle op af det her, eneste gang han skal op i sit hus. Hey bro, so you made it through my traps. You actually escaped your prison. Ja, yeah, bro. Vi kom igennem de 146 første dimensioner i hans escape range. Nej, vi kom igennem den første 146. Nå. No. At this rate, you might actually gain the sign wool in just a few weeks? Ja, yeah, Bill. Fedt! Tag den frem. Au. Oh. Han reflekter ikke til mig. Now, in order to move to the next dimension, you must find a way to escape this route. Det er sgu da egen Miley Cyrus. Det er for... Oh god. Storytelling vil foreshadowing i første afsnit. Og så kommer hun bare ind som en wrecking ball. Og vinder. Og redder os. Here is block. Win game. Tak Miley Thank Cyrus. Thank you Miley Cyrus. Det var Miley Cyrus, der gav os blokken. Yeah! Tak til Miley Cyrus.